Og så er der kaninbuddet, som er lavet af 1, 2, 4, 8 fernotbrædder, gamle aflagte fernotbrædder. Og lågene er lavet af, hvad er det, ligner sådan nogle 2x4's deromkring. Ja, og der er jo, og det hele det er så sat sammen med sådan noget hønsenet ting her. Og hvis jeg skulle lave det igen, så vil jeg lave det lidt anderledes. Først og fremmest, så vil jeg lave låget til allersidst. Fordi når jeg har strammet alt det her op, så bukker siderne sådan en del indad på ja, bare af, at jeg har trukket det så meget. Det er så i bunden mest, fordi hen over toppen er der jo ikke noget, men det er stadigvæk skævt. Og træet i sig selv er også skævt. Man kan se, hvad det er for en af lårene her. Den buer sådan rimelig meget ud af. Jeg ved ikke, om det er tydeligt på videoen, men den her over, den peger sådan overdrevet set, så peger den meget sådan her. Så det har givet lidt udfordringer. Nå ja, så vil jeg prøve en anden ting. Jeg vil prøve på kapgøringssaven derinde og lave sådan nogle half-slaps samlinger. Så det har jeg prøvet at gøre her med kapgøringssaven, og det er blevet, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Det er jo ikke, fordi det er sådan rigtig præcist. Og der er, jeg tror, det her hjørne, det er det værste af det. Og måske kan man også se her, hvordan træet det bukker og vrider sig. Og med den her også. Så det er fint nok, altså. Låret holder, ikke? Men det er ikke særlig præcist. Det kunne være sjovt at have et, det kunne være sjovt at have lige tre, og to, det kunne være sjovt at have en brorsav, som var præcis, så man kunne gøre det sådan. Men anyway, og herinde, der bor Ole, og så, hvad er det, de hedder? Nuga og Vanilje, tror jeg nok, Natasha har kaldt de to marsvin. Der kan man lige se, hey, der var den ene inde i rørene. Ole, han kan rigtig godt lide at sidde i den kur der. Nå, anyway, det var buret. Moving on. Så er det lågen, havelågen. Den er her mest for at holde ænder og høns væk fra terrassen her, for ellers er der bare andelort og hønselort ud over det hele. Det er ikke for, at det er så rart at gå i. Man kan se, der er stadigvæk lidt hister her, hvor de har sluppet hom. Men anyway, den her, det er jo faktisk det første projekt, jeg lavede hernede, tror jeg. Sådan et konstruktionsprojekt. Og det er også lavet med half-slap samlinger, og det er med hvad hedder sådan et stemjern. Så det er blevet lidt mere præcist, og det har jeg sådan siddet og flueknæbet lidt, ikke? Så det er blevet ret præcist. Og den er faktisk den er rigtig fin i forhold til afbalanceringen, så det er super godt, og den går nemt i også. Så det er rigtig godt. Og det var faktisk Hannes idé at komme det der, hedder det et patentbånd, jeg kan ikke lige huske det, ned i midten, eller ned for at holde, så den ikke sænker sig over i den side, der er tungest, der ikke er hængslet. Og jeg var lidt skeptisk på det, men det virker faktisk forrygende, så det er rigtig fint. Så det var lågen. Og her lige ved siden af lågen, der har vi så mit seneste projekt? Nej, det er det ikke. Det er kaninbordet nemlig. Nå, mit næst seneste projekt, og det er et katteshelter. Fordi kattene skal gerne være ude om natten, specielt den ene af dem. Der er tre i alt, den ene af dem, Bamse. Hun pisser nemlig rask væk indenfor, så det er jo ikke så hyggeligt. Så hun blev sendt ud om aftenen, og så skulle vi have et shelter, sådan, så de kunne have et sted, hvor de kunne have lidt læ, få noget mad, og også et sted, hvor hønsene og ænderne ikke kommer over og spiser deres mad. Så jeg har bygget det hele ud af, lige bortset fra, ja, den der tror jeg sgu egentlig også er det. Så skulle det være klodsen inde i hjørnet der. Der ikke er det, men resten det er lavet af de stykker brædder her. Så det er sådan set hele konceptet, jeg har brugt det til hele året. Bund og samlinger og det hele. Og så taget er selvfølgelig også for sig selv. Så det har været sjovt. Jeg har først lavet en, jeg tegnede det først i Google SketchUp, og der er en lille ændring i forhold til den.
og det er, at de her, dem havde jeg sat sådan, så de stod ned på her, og det holder jo ikke så godt, når den hiver nedad. Så i stedet for, så foreslog han også at sætte dem her op her, og så tænkte jeg, så gør jeg det sgu, fordi, ja, så det var bedre. Ja, så det er det fine katteshelter, og der er også kommet sådan nogle fine nogle her, sådan, så kanten her, så tingene ikke ryger ud over, når de skubber til det. Så det tror jeg, de er rigtig glade for. Bamse er i hvert fald, så det var katteshelteret. Og herinde, der er vi på vej ind i hønsegården, og der har vi Luna. Hej Tisse. Luna. Hvad? Det er godt. Hvad? Har det godt? Hvad? Har det det? Ja, du er så fin. Ja, du er så fin. Ja, du er. Ja, du er. Ja, du er. Du er. Og herinde, der er der hele tre projekter. Eller faktisk to, men så er den lidt delt op. Skal vi se, jeg ved ikke, om der er overhovedet lys nok herinde til, at man kan få en fornemmelse. Det første, jeg har lavet, det er herovre i... Det tror jeg skulle lige vente med. Hele den her venstre side. Det her, det er højre side. Og herfra og derover. Det har vi lige... Hvad? Ja, det er godt. Det var tomt før, eller tomt og tomt, alt det her, det stod der. Så det har vi flyttet, og så har jeg lavet alt det her skelet. Ræs her, sådan så vi kan få nogle, når hønsene de får nogle kyllinger, så kan de komme derind og være sådan lidt i fred og ro, for de bevæger sig ingen steder alligevel, og så har vi lidt styr på det. Så alt det her, det er sat op, og Jens han har så sat alt nettet på. Og døren der, en fin halvdør, det var ligesom hvad vi havde, så det blev sådan. Og et håndtag her. Et improviseret håndtag, skal vi se, om vi kan få lidt ordentlig belysning her. Det kunne vi godt. Det er sådan set det ene projekt. Det andet projekt, det var så at lave kasserne til hønsene. Åh, det er dårlig belysning. Kan jeg sætte lys på her? Nå, det ved jeg sgu ikke lige, hvordan jeg gør. Nå, men anyway, de var jo... Vi har også kommet cement på gulvet, og... Nej, jeg åbner lige døren, så... Det kan være, der kan komme lidt mere lys på den måde. Nå, sikkert ikke. Og anyway, hvad hedder det, gulvet er rigtig, rigtig skævt, så jeg har hurtigt knaldet nogle brædder sammen, som så er klodset op i enderne. Nej, der er slet ikke lys nok til at se det, men det har jeg i hvert fald, og så er der sat de der kasser på, og så skulle jeg finde på en løsning, fordi der er ret højt hernedefra. Nu prøver jeg se, hvis jeg kommer lidt væk. Og det kan også se, det er ikke optimalt det her. Og men anyway, jeg har så gjort det, at jeg har taget et bræt for neden, helt for neden, der går ned mod gulvet der, og har fræset et L i øverste kant, sådan så der er et lille hul ind mod kasserne. Sat det på, skruet det på, og så har jeg tilsvarende, hvis jeg får det lys her, lavet de ramper her, så har jeg lavet sådan en lille groove, sådan så den øverste del der, den der lille, halve centimeters penge der, den kan gå ind og få fat i det hul, der er i ellet. Og så virker det rigtig fint. Så det er hønse, eller kyllinge, hideoutet her. Kom til se, kom. Og nu lukker vi lige fint igen her. Sådan, og så kan vi lige gå ind til det her lille hyggeprojekt. Det var det her vindue, som er smadret, som der skulle sættes noget på. Så der skulle jeg jo lave sådan et forholdsvis præcist fit, sådan så, ja, så det er nogenlunde tæt. Ikke? Og det brugte jeg et program, der hedder Big Print, fra Mathias Vandel på YouTube. Det brugte jeg simpelthen til at få skrevet, altså få målt efter og få skrevet det ordentligt ud i en til en, og så lavet en template i pap og fået det til at passe, og så overført det til et stykke krydsfiner. Så, og det bliver rigtig godt, synes jeg. Godt, og så sidst, men ikke mindst, og det er det faktisk det sidste projekt, men jeg skal lige se, jeg ved ikke, om de er her nu. Jo, det er de sgu, så kan vi bare se her. Lige her til morgen,
der fandt jeg ud af, at vi havde fået nogle nye. Nej, de er der sgu ikke. Nå, så er de ude at gå. Vi havde nogle nye kyllinger. Der var 9 styk. Jeg håber fandme, at de overlever. Jeg har givet dem lidt at drikke noget vand, og så må vi se, hvordan det går. Nå, men det var sådan set det. Så det var en rundtur. Nå, skal vi lige smutte ud her, Luna? Bum. Det var godt tysset. Jeg vil lige få et lille view ud over køkkenhaven, som den ser ud lige nu. Det derovre, det er grønkål, der er godt på vej i blomst, så der bliver sikkert rigeligt at høste af der, sådan rent frømæssigt. Det var det. Tak for nu.